Ja, godmorgen alle sammen, og velkommen til juni måneds FUV-time. Vi skal i dag høre Erik Wulff Kjeldstrup, der har givet sit oplæg titlen Kærlighedens topik. Erik er studielektor på den almene efteruddannelse. Han har en baggrund som mangeårig sognepræst, underviser, foredragsholder. Han har en Ph.D., og hans arbejde spænder over systematisk teologi, kirkehistorie, praktisk teologi, idéhistorie, kunstlitteratur, musik og arkitektur. Han har været formand for det teologiske censorkorps og beskikket teologisk sagkyndige gejstlige lærersager ved landsretterne. Erik har således både akademisk tyngde og solid kirkelig praksiserfaring bag sig. Erik har ordet i godt en halv time, og herefter vil der være en 10-15 minutter til spørgsmål og debat. Og jeg vil bede jer om at slukke jeres kamera og mikrofoner under Eriks oplæg. Oplægget vil blive optaget og senere lagt ud på FUV's hjemmeside, men hvor man kan se det eller gense det. Her vil man kunne se jeres initialer, så hvis I bliver hængende, så accepterer I altså det. Så værsgo Erik, ordet er dit. Tak Ole, tak for velkomsten, og tak til jer, som kigger med her i dag, denne morgen, hvor varmen allerede er på vej. I dag skal det faktisk også handle om noget varmt, nemlig det varme hjerte, om kærlighedens topik. På den måde kommer det i forlængelse af mine 2 tidligere FUV-timer, hvor jeg har talt om troens grammatik og håbets hermeneutik. Tro, håb og nu, altså kærlighed. Topik, det kommer af det græske topos, som betyder sted. Så det ligger lige for at begynde med en amerikansk forfatter, som kender kærlighedens steder ret så indgående, nemlig Marilynne Robinson. Hendes seneste roman Jack handler om en næsten umulig kærlighed i 1940'ernes raceopdelte USA, nemlig kærligheden mellem den hvide mand Jack og den sorte kvinde Della. Det er ikke velset, at en sort og en hvid finder sammen. Og så er der til med det problem, at Jack ikke hører til blandt byens bedste børn. Han er fattig og forhutlet, uden arbejde og lidt for rask til at gribe flasken. Jack er godt selv klar over, at det ikke er godt for kærligheden mellem ham og Della, som det lyder fra ham selv. Nu siger jeg altså noget, der er sandt, Miss Della, så hør godt efter. Det sker sjældent. Så sagde han, det er latterligt, at en præstedatter, en high school lærer, en ung kvinde med strålende fremtidsudsigter her i livet, omgås en inkarneret, uforbederlig bums. Så jeg holder op med at plage dig nu. Du får mig ikke at se igen. Han trådte et skridt væk. Jack tager simpelthen afsked med Della, fordi deres kærlighed er umulig. Hun er ikke tjent med sådan en bums som ham. Men som det lyder i en kendt popsang, så er der nogen som os har jo brug for en kæreste. En ting er, hvad Jack siger, noget andet er, hvad han gør. For han går jo ikke sin vej. Der står i stedet bare, han trådte et skridt væk. Et skridt, det er ikke ret langt. I hvert fald ikke langt nok til at komme uden for kærlighedens rækkevidde. Det peger på en af grundtematikkerne i bogen, nemlig at Jack og Della godt kan se det umulige i deres kærlighed. Ja, vi som læsere kan også sagtens se det. Muligheden udfoldes og får mange lag og nuancer efterhånden, som siderne vendes. Men alligevel vender kærligheden hele tiden stærkt tilbage. Jack og Della siger farvel til hinanden igen og igen, men deres hjerter når aldrig mere end et skridt væk. Som Della siger det, efter et af de mange mislykkede farveler, det står hernede for neden, det ville bare ikke afsluttes. En kærlighed, der bare ikke vil afsluttes, men som bliver ved. En kærlighed, som ellers synes umulig, men som alligevel aldrig når længere væk end et skridts afstand. Altså ikke længere væk end helt tæt på, så man sagtens kan nå den, hvis man rækker ud efter den. En kærlighed, som overvinder både menneskelige fordomme, fordømmelser
fejlskud. Det lyder næsten som en beskrivelse af Guds kærlighed, sådan som vi møder den i Det Nye Testamente. Og det er da, hvad det skal handle om i det følgende. Kærligheden kristeligt talt. Undervejs vil vi så vende tilbage til Della og Jack. At beskæftige sig med kærligheden synes ret oplagt for os teologer. Det hedder jo lige frem i 1. Johannes brev, at Gud er kærlighed. Men der findes også andre former for kærlighed. For eksempel den kærlighed, som finder sted mellem os mennesker. Hvordan forholder Guds kærlighed sig til den kærlighed? Det er vel ikke det samme? Nej, siger den tyske teolog Ebert Jüngel, som jeg vil trække en del på i det følgende. For godt nok medgiver Jüngel, at hvis vi taler om Gud som kærlighed, så må det på en eller anden måde have forbindelse til vores almindelige tale om menneskers kærlighed. Det er jo trods alt det samme ord, vi bruger, og skal det give mening for os at tale om Guds kærlighed, må vi på forhånd have en nogenlunde idé om, hvad kærlighed er. En idé, som måske korrigeres, men alligevel må være der. Vi kan ikke tale ud i det blå om kærlighed. Men det betyder så også omvendt, at der altid er en fare for at sidestille den menneskelige kærlighed og Guds kærlighed så meget, at Gud nærmest bliver overflødig. Så sætningen Gud er kærlighed bliver til sin modsætning. Kærlighed er Gud. Er det ikke... Nu skal jeg lige finde den. Den troede jeg havde. Jo, der var den. Er det ikke der, at vi lidt for tit havner i vores tid? Det sted, hvor vi dyrker kærligheden mellem mennesker som noget nærmest guddommeligt. Som det alt kommer an på. Ikke mindst i form af kærligheden til vores ægtefælle eller kæreste, eller til vores børn. Så kan det godt blive lidt overspændt, og dermed ret så sårbart. Altså når det bliver kærlighedsforholdet til vores nærmeste, som skal give alting nærmest guddommelig mening. Hvad så når ægtefællen eller børnene opfører sig dumt eller svigter, eller måske endda ikke vil vide af os, når det fuldkomne billede krakelerer? Eller hvad når de simpelthen dør? Er al mening så væk? For ikke at tale om det umenneskelige pres, der kan ligge på en ægtefælle eller en kæreste, når vi forventer guddommelig ufejlbarlighed af vedkommende. Eller presset på et barn, som hæves op på en piedestal. Kærlighed er godt for os, men omklamrende kærlighed er for meget af det gode. Det stakkels piedestalbarn står i fare for at blive så selvoptaget, at de andre ikke gider lege med det. Eller det bliver så forkælet, at den mindste modgang får det til at gå klynkende i knæ. Se, allerede her gør det en god forskel, at 1. Johannes brev gør opmærksom på, at Gud er kærlighed. Det kan man nemlig ikke sige om os mennesker. Vi kan have kærlighed til nogen eller noget, men vi er ikke kærlighed. Vi er tværtimod ret så omskiftelige. Ja, vi er endda så lidt herre over kærligheden, at vi er afhængige af at møde kærlighed udefra, for at den også får gode betingelser hos os selv. Uanset hvor meget vi hopper og springer, så er kærligheden noget, vi altid må få foræret. I kristelig forstand kommer den foræring dybest set fra Gud, som Johannes brevet siger det. Nu skal jeg lige være med. Vi elsker, fordi han elskede os først. Det er alt sammen meget godt, men endnu lidt ubestemt. Gud er kærlighed, fint nok, men stadig lidt luftigt. Det må gerne blive mere konkret og nærværende. Hvor er det sted, vi skal kigge hen, hvis vi skal forstå denne sætning, Gud er kærlighed? Her er 1. Johannes brev ikke i tvivl. Vi skal kigge i retning af korset. Der står, derved er Guds kærlighed blevet åbenbaret iblandt os, at Gud har sendt sin enbårne søn til verden, for at vi skal leve ved ham. Deri består kærligheden ikke i, at vi har elsket Gud, men i, at han har elsket os og sendt sin søn som et sonoffer for vores synder. Hvis vi vil se Guds kærlighed, skal vi altså ifølge forfatteren til Johannes brevet se på Guds søn.
Og det er først og fremmest se på ham som korsfæstet, som den, der blev givet som et sonoffer for vores synder. Det er her, vi har centrum. Kærlighedens sted er kristeligt talt korsets sted. Men hvordan skal det så forstås? Hvordan kan det være, at noget så stort som Guds kærlighed, før alt andet er at finde i et dødt menneske, henrettet på den mest brutale vis blandt forbrydere på en bakke uden for Jerusalem? Hvordan kan forfatteren til Johannes brevet nå frem til den konklusion, at denne henrettelse oven i købet er udtryk for, at Gud elsker os? Kunne Gud ikke have fundet på en lidt mere elegant måde at udtrykke sin kærlighed på? Et glas isvand her i varmen kunne jo måske gøre det. Nu vel, Guds kærlighed går åbenbart ikke ud på bare at please os. Tværtimod kan den møde os i noget, der næsten synes at være sin modsætning. En ydmyget, død mand på et kors. Og det er da det første, der er at sige om kærligheden, kristeligt talt, at den kan optræde i ganske uventede former, ja nærmest som sin modsætning. Det er værd at huske i en tid, hvor vi nogle gange gør Guds kærlighed lidt for blød og medvindsagtig. Når vi helst omtaler Gud som sådan en altomfavnende bedstemor, der altid smiler og bager boller og aldrig kunne drømme om at skælde ud. Når Gud helst ikke må være vred, hvis han samtidig skal være kærlig. Men det er en misforståelse. Kærlighed udelukker ikke vrede. Netop den, der elsker, kan for alvor blive vred, for den, der elsker, har meget på spil. Det er de bibelske tekster helt på det rene med. Det er Marilynne Robinson også. Hendes roman begynder faktisk med, at Della er vred på Jack. Der ser de allerførste ord i romanen. De lyder: Han fulgtes næsten med hende, gik 2 skridt bagved. Hun så sig ikke tilbage. Hun sagde: Jeg vil ikke snakke med dig. Det forstår jeg godt. Hvis du virkelig forstod det, ville du ikke følge efter mig. Han sagde: Når en fyr inviterer en pige ud at spise, skal han også følge hende hjem bagefter. Nej, han skal ej. I hvert fald ikke, hvis hun siger, at han skal gå sin vej og lade hende være i fred. Prøv at lægge mærke til modsætningerne i den her tekst. Han følger hende hjem, men ikke som man normalt vil gøre det ved siden af hende. Han går 2 skridt bagved. Det siges allerede i første linje, og hermed er man klar over, at der er noget galt. Hvad der er galt, bliver hurtigt tydeligt. Hun vil ikke snakke med ham. Hun er altså tilsyneladende vred. Men igen er det modsætningsfyldt, for hun snakker jo faktisk med ham alligevel. Og det bliver hun i øvrigt ved med på de følgende sider. Der står også, at hun ikke kigger sig tilbage. Underforstået, hun kigger ikke på ham. Alligevel er hendes opmærksomhed tydeligvis rettet den vej. Og så er der modsætningen mellem, at han åbenbart har gjort noget forkert, og at han så alligevel er en gentleman, der følger hende hjem. Modsætningen mellem, at han skal gå, så hun kan få fred, og at det kun er, fordi han er der, at hun kan føle sig tryg og i fred på vej hjem. Modsætninger, som jo altså alligevel hænger sammen. Hvorfor det? Fordi hendes vrede og hans vedholdenhed begge udspringer af kærligheden. De er ikke modsætninger som sådan, men bare kærlighedens forskellige udtryk. Det bliver også tydeligt, da hun senere i deres samtale siger det her. Du lyder næsten som om du forestiller dig, at jeg vil blive ved med at holde dig ud. Egentlig ikke. Det plejer folk generelt ikke. Jeg vil ikke bebrejde dig noget, underforstået, hvis du ikke kunne holde mig ud. Jeg ved godt, hvordan det er. Han sagde: Din stemme er stille, selv når du er vred. Det er usædvanligt. Jeg er bare blevet opdraget til ikke at stå og skændes midt på gaden. Jeg mente faktisk en anden slags stille. En anden slags stille. Er det mon ikke kærlighedens stilhed? Den, der giver noget, selv i vreden. Jo, kærligheden kan tage vredens form. Det gælder også Gud.
Men ifølge Jüngel er det så også omvendt afgørende, at vi netop forstår vreden som en kærlighedens vrede, når vi taler om Gud som vred. Eller som Jüngel siger det, hvis Gud virkelig er kærlighed, så må alt ved Gud forstås ud fra hans kærlighed. Både Guds vrede, Guds lov, Guds dom. Altså også det kors, som Gud åbenbarer sig på. Lad os nu gå tættere på det kors. Hvad er det for en kærlighed, vi møder her? Et almindeligt svar er, at det er en opofrende kærlighed. Korset er Gud, der giver os noget så dyrebart som sin søn, og sønnen, som ofrer ikke bare noget, men alt, sit liv, sit kød, sit blod for vores skyld. Korset er den kærlighed, som giver alt, uden at forvente at få noget igen. Så det er sådan set rigtigt. Og det er helt forståeligt, at man på den baggrund igen og igen har grebet til den svenske teolog Anders Nygrens tale om kristen kærlighed som agape. En kærlighedsform, som er noget andet end den antikke græske tale om kærlighed som eros. Eros og agape. Anders Nygrens bog om disse to kærlighedsbegreber er fra 1930, men den lever stadig i bedste velgående. Jeg har mødt flere universitetsundervisere, som bliver ved med at trække på den i undervisningen. Og læser man Anne-Marie Pahus' nyere bog om kærligheden i serien Tænkepauser fra Aarhus Universitet, så spiller den netop også en vigtig rolle i det konkluderende kapitel. Og igen støder man på den i teologiens verden, især i den protestantiske teologi, hvor dens grundtanker næsten bliver anset for at være uomgængelige. Hvad er det så, Nygren har at sige om eros og agape? Nygren kalder det to grundmotiver, som han ser gå igen i den vestlige verdens opfattelse af kærligheden. Det ene motiv, eros, har sit udspring i den græske tænkning i antikken, og det andet motiv, agape, har sine rødder i det nye testamente. Sagen er så ifølge Nygren den, at disse to motiver snart smelter sammen i kristendommens historie. Og de lever i en slags problematisk blanding, lige indtil at reformationen får ryddet op i sagerne, og vi igen får en mere ren gengivelse af agape som kristendommens egentlige kærlighedsforståelse. Eros, som altså har sine rødder i det græske, er ifølge Nygren en begærende form for kærlighed. Det skal forstås meget bredere end bare seksuelt. Det handler om den kærlighed, som stræber efter noget, eller attror noget. Det klassiske eksempel er den kærlighedsform, som bliver kulminationen på Sokrates' tale i Symposium. Nemlig en kærlighed, som stræber opad i et ønske om at stige i erkendelse indtil målet nås. Det mål at få indsigt i de evige idéer. Eros har altså som mål at opnå noget for en selv. Agape derimod er for Nygren en form for kærlighed, der handler om at ofre sit eget, at give noget fra sig, uden at ønske eller forvente en gengældelse. Det er selvfølgelig først og fremmest Gud, som for Nygren er ærkeeksemplet på sådan en kærlighed. Gud søger ikke noget til sig selv, men skænker i Kristus mennesker sin kærlighed. Det er korset netop et godt eksempel på. Her elsker Gud virkelig med agape-kærligheden. Hvis mennesker elsker med denne agape-kærlighed, så er det da også ifølge Nygren i gang sat af Gud. Så er det så at sige Guds kærlighed, der elsker igennem mennesket, som Nygren siger det. Fordi Gud er agape, må hver en, som elsker sig af ham, grebet og besejret af hans kærlighed, give denne kærlighed videre til sin næste. Således går Guds kærlighed umiddelbart over i den kristnes kærlighed. Helt modsat denne kærlighed er eros derimod ifølge Nygren dybest set selvkærlighed. Motivet for kærligheden ligger her i genstanden, som eftertragtes, men genstanden eftertragtes for ens egen skyld. Man får selv noget ud af eros kærlighed. Agape udelukker derimod enhver form for selvkærlighed. Når det handler om at gøre noget for den anden, så er selvkærligheden tværtimod den store modstander, siger Nygren. Den store modstander, som det handler om at bekæmpe og overvinde.
Med denne bestemmelse af æres og gave kan det ikke undre, at Nygren altså i særlig grad fremhæver korset som agavested. Det er jo netop her, at Gud ofrer alt for at komme os i møde. Her hvor Gud uselvisk stiger ned i det laveste for at frelse mennesket. Med henvisning til Paulus skriver Nygren, Kristi kors er den fremtrædelsesform for Guds gave, som overgår alle andre. Gud viser sin kærlighed mod os ved at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Lyder citatet fra Romerbrevet. Og Nygren fortsætter. For Paulus står det således umiddelbart fast, at det er Gud, der handler i Kristus. Når Kristus dør for os svage, ugudelige syndere og fjender, så møder vi her den højeste åbenbaring af gave. Det er denne forståelse af kærligheden, som i vid udstrækning har domineret nyere luthersk teologi. Den kristne kærlighed handler ikke om at stræbe efter noget, at ville opnå noget for sig selv. Den handler om uselvisk at give noget fra sig. Det er sådan Gud har vist sig i Kristus som den opofrende. Og det er korset indbegrebet af. Men det er så også noget, som man ofte antager lader sig finde andre steder. For eksempel i vores liv, når vi offer os for hinanden. Sådan kan man læse en smuk afslutning på en mindst lige så smuk scene fra Marilynne Robinsons roman. Her har Jack og Della ikke set hinanden i et år. Jack har virkelig forsøgt at holde sig væk for ikke at trække Della ned i sølet. Men så mødes de til begges overraskelse på en kirkegård efter mørkets frembrud. Jack er på kirkegården for skjult for opsynsmændene at finde steder at sove. Og Della er der, fordi hun var optaget af at skrive et digt og søgte inspiration. Men så kom hun ikke ud, inden de lukkede kirkegårdens porte. Det er virkelig en værre suppedags for hende. Det er ikke godt at være en sort, ubeskyttet kvinde på en nattemørk kirkegård, som ovenikøbet kun er tiltænkt hvide afdøde. Men så møder hun altså heldigvis Jack, som derefter tilbringer natten på kirkegården sammen med hende for at passe på hende. De har den mest vidunderlige samtale om poesi og religiøse spørgsmål i mørket, mens kærlighedens lys tydeligvis flammer op. Og først næste morgen rammer situationens alvor dem igen. De er nødt til at passere portvagten på vej ud. De beslutter at gå ud hver for sig, hende først. Men så ser Jack, hvordan hun bliver ydmyget af vagten. Marilynne Robinson skriver. Hun vendte hovedet til siden, så ned i jorden og ventede på, at vagten skulle blive færdig med at tale til hende. Nikkede en gang imellem. Åh, godeste Gud. Vagten lagde rent faktisk sin hånd på hende. Han tog fat om hendes arm. Han rystede den lidt for at få hende til at se op på sig. Se på ansigtet under kasketten. Helt anspændt med sit lille krav på autoritet. Og hun hørte efter. Og sagde det, han ville have, at hun skulle sige. Ja, så. Undskyld, så. Jeg skal aldrig gøre det igen. Det bliver for meget for Jack. Han beslutter sig for at gå ned til porten og hjælpe hende. Han stak hænderne i lommerne og slendrede rimelig overbevisende ned mod den, uden at give nogen som helst antydning af, at han kendte hende, selvfølgelig. Og vagten vendte sig faktisk mod ham. Nu skal du ikke være fræk. Det sagde folk ret tit til Jack. Folk han ingen intentioner havde om at være fræk overfor. Så det var ikke nogen dårlig start, faktisk. Han sagde, godmorgen. Hans stemme knækkede lidt. Han var ret sikker på, at han smilede. Gå nu, Della. Nej, jeg er dødtræt af at se dig her, kammerat. Jeg burde have tilkaldt politiet en af de 117 andre gange. Denne gang gør jeg det. Du skal ikke tro, at jeg ikke ved, hvad der er foregået her. At sove den ud er én ting, men at slæbe en farvet tøs med herind. Der er faktisk døde mennesker herinde. Han stirrede på Jack. Anstændigheden var voldsomt krænket. Hun stod stadig lidt derfra og kiggede. Hvorfor blev hun stående og kiggede? Han havde udsat sig for denne ydmygelse, så hun kunne gå sin vej.
Hun var tilskuer til, at han kiggede ned på sine sko og svedte og tryglede mere eller mindre for at få bare en chance til, sir. Hvis hun blev stående længere, ville han være nødt til at svinge næven mod vagten for at give hende en chance for at komme væk. Og det ville betyde fængsel for ham, og måske også for hende, hvis det var vidner. Han kunne ikke se op fra sine sko for at finde ud af det. Kæreste Gud, lad mig ikke svinge næven mod vagten. Så gik hun. 3 skridt, så var hun væk. Han mærkede en lille bølge af noget, der nok var glæde. Ganske fint timet, for han var i stand til at erklære sig dybfølt enig i alt det, vagten opregnede for ham. Ja, han ville virkelig overveje, hvordan han levede sit liv. Det ville han virkelig. Han vidste godt, at han burde skamme sig over at lægge samfundet til last på den måde. Ikke bidrage med noget. Han mærkede det meget tydeligt. Og ja, han var stadig ung nok til at nå at ændre sig. På et tidspunkt havde han også taget hatten af. Glæde er en oprigtig følelse og synlig. Vagten må have set et lys i hans øjne. Erkendelse. Ja, det kunne stadig være et godt og anstændigt liv for ham ude i fremtiden. Faktisk var det en lettelse, at hun var væk, og den ikke var blevet drevet ud i vold. Vagten holdt øje med Jacks ansigt på udkig efter tegn på, at han var andet end 100% alvorlig. Så sagde han, nu har jeg givet dig en advarsel, kammerat. Skrub så af med dig. Jeg vil ikke se dig herinde igen. Forstået. Han var allerede et andet sted. Det er en fin lille scene, som Robinson skildrer her, og det ligger lige for at tænke på den som ægte agape-kærlighed. Også selvom den kun i forbifart med Jacks bøn har med Gud at gøre. Agape-motivet ligger selvfølgelig i det, at Jack ofrer sig. Han ydmyger sig, så Della kan slippe væk. Og han bliver i ydmygelsen, da hun tøver. Han er endda parat til at risikere fængsel for hendes skyld, hvis det skal blive nødvendigt at slå vagten. Som en anden Kristus, der både tages til fange og ydmyges. Alligevel er der også et træk i teksten, som peger på noget andet end agape. Det kommer med den store forløsning, da hun faktisk går. Da bliver Jack glad. Så glad, så vagten pludselig kan se fremtidshåbet vokse frem i hans øjne. Se, at Jack nu får lyst til bod og bedring. Det er bare ikke vagtens moralprædiken, som har gjort det. Det er kærligheden til Della, som er årsagen. Hendes frihed, hendes sted, som han allerede i tankerne er på vej hen til. Han var allerede et andet sted. Og dermed bliver tolkningen af Jacks kærlighed som ren agape anfægtet. Jo, Jack offrer sig, men han får også noget ud af det selv. Han får noget så dyrebart for ham ud af det, som at Della går fri, og at han mærker kærligheden til hende som en styrke selv i en vanskelig situation. At få noget ud af det lyder erosagtigt. Er det så selvisk? Nej, på ingen måde. Det er simpelthen bare sådan, at kærligheden er. Og det gælder også den kristne kærlighed. Guds kærlighed. Den er andet og mere end ren opoffrelse. Det er pointen i Jüngels forståelse af kærligheden, som vi nu skal se nærmere på. Jüngel skriver, at det er sådan set rigtigt nok, at i kærligheden giver man sig selv. Når det for eksempel er så vågeligt, at Jack og Della som hvid mand og sort kvinde finder sammen i datidens Amerika, så er det fordi deres tilværelse er på spil. Og det er den vel at mærke som mere end bare borgere i et racistisk samfund. Den er også på spil på den måde, at de ved at give sig selv gør sig afhængige af den andens modtagelse. Sådan er kærligheden, siger Jüngel. I den lægger den elskede sit liv i den elskedes hænder. Det kan faktisk være ret så nervepirrende. Det kan forelskede sjæle tale mere om. Men, siger Jüngel, kærligheden kan heldigvis blive gengældt. Så får den elskende pludselig sig selv tilbage. Og det er endda en ny og bedre version, nemlig som elskede. Det fås faktisk ikke bedre. Ja, det er jo lige præcis det, man håbede på, stræbte efter.
Allerede her er det tydeligt, at der både er et element af at give noget, og at få noget til sig selv i kærlighed. Altså både et element af gabe og eros. Jüngel kan også sige det på den måde, at når man elsker et andet menneske, så vil man have dette menneske. Altså en form for eros. Men det særlige er, at man vil have den anden på den måde, at den anden vil have en selv. Man vil elske den anden, men på den måde, at den anden gerne vil have ens kærlighed. At man altså kan få lov at give sig selv. Og det sidste er ifølge Jüngel det største. Det får ham til at fremsætte denne bestemmelse af kærlighed. Kærlighed er en altid større selvhengivelse midt i en nok så stor selvforbundethed. De tyske ord for selvhengivelse og selvforbundenhed er selvhengivelse, Selbstlosigkeit, altså det at give slip på sig selv, altså en form for at gabe. Og Selbstbezogenheit er selvforbundethed, altså det der med, det er noget, der peger ind mod en selv. Det er, at man vil have noget til sig selv, en slags eros. I kærligheden stræber vi efter den anden, men altså vel at mærke på den måde, at vi endnu mere gerne vil give os selv til den anden. Eller for nu at oversætte det til eksemplet med Jack og Della. Jack vil først og fremmest ofre sig selv af gabe. At det er nært forbundet med den glæde, han føler ved ofringen. Den glæde stræber han efter, eros, og den får han selv som gave, da Della går fri. Man kan også oversætte det til næstekærlighed. Man kan se næstekærlighed som ren af gabe. Sådan forstås det tit. Næstekærlighed er at give noget fra sig, at ofre sig. Men enten det nu er at ofre noget materielt, eller at ofre sin tid. Men en sådan ren af gabe næstekærlighedsforståelse er lidt sårbar. For kritikerne siger straks, vi ved, at du dybest set gør det for din egen skyld. Så kan du nemlig bryste dig af, at du er sådan et godt menneske, der har overskud til andre. Du bruger i virkeligheden dit medmenneske til at understøtte din egen forfængelighed. Overfor sådan en formodentlig ret uberettiget kritik, kan den næste kærlighed så ende i et fortvivlende selvforsvar, hvor det går ud på kraftigt at afvise, at man selv får noget ud af det. Men et sådan forsvar er ikke så let. Og så er det heller ikke nødvendigt. For hvis Jüngel har ret, at kærlighed nok først og fremmest er at give, men at det også er at få noget selv, så er det da bare at indrømme, at man selv får noget ud af næstekærligheden. Nemlig glæden ved at glæde et andet menneske. Det er der ikke noget galt i. Og jeg tror, at det er helt normalt og gennemgående træk ved kærligheden. Ikke kun næstekærligheden. Når vi for eksempel giver os selv for børnenes skyld, så glædes vi jo netop over, at vores kærlighed er god for dem. Vi får altså også selv noget ud af det. Glæden ved deres glæde. Eller tænk på, at det at give en gave af kærlighed. Der er der ikke noget bedre end at få lov til det. Den anden bliver glad, og det bliver vi selv glade for. Det er helt ok. Sådan er kærlighedens væsen. Sådan gør Jüngel op med en firkantet opdeling af kærligheden i eros og agape. Han skriver, at en ren agape, hvis man forestiller sig sådan en, det vil være en moralsk kastrering af kærligheden, der let overser, at kærlighed handler om at være, og ikke om at skulle. Og siger han, en ren eros, det vil være en voldtægt af kærligheden, som let overser, at i kærligheden vil vi kun have den anden på den måde, at vi får lov at give os selv til den anden. Hvordan ser alt det så ud i forholdet til Guds kærlighed? Gud ofrer sig på korset, jo vist, men hvad får Gud så ud af det? Det korte svar er glæden. Det er en glæde for Gud at gå korsets vej. Det er noget, som Gud gerne vil. Lige så smerteligt det er, lige så godt er det, at på den vej kan Gud samle os mennesker op. For korsets vej er det gudløses vej, syndernes vej. Dette kærlighedsløse sted gør Gud til et kærlighedens sted.
Gud møder os i det fremmede, og får dermed ikke kun glæden ved at give sig selv til os ud af det, glæden ved at ofre sig. Han får også glæden ved at gøre os til sine egne. Glæden ved at have fundet det fortabte får. Glæden ved at have taget imod den fortabte søn. En glæde, som passende bliver fejret med en fest. I vores tilfælde med en gudstjeneste. En glædens gudstjeneste, som vi altså deler med Gud, fordi Gud er vores, og vi er hans. Ja, ligesom Della slipper ud af kirkegården, af dødens have med dens vagter i kraft af det, Jack giver hende, sådan slipper vi fri af døden og alle dens håndlangere, synd og strid og modløshed, i kraft af det Gud giver os, nemlig sig selv. Og ligesom det er en glæde for Jack, at kærligheden sker fyldest, at hans elskede Della slipper fri, så det glæder Gud os sig også over den frihed, hans kærlighed giver os. Friheden til at dele livet med vores næste på kærlighedens præmisser. Jüngel har mange andre spændende overvejelser over kærlighedens væsen og den særlige kristelige udfordring. Jeg vil her til sidst nøjes med en enkelt pointe. Uden at gå nærmere ind i de vigtige trinitariske redegørelser hos Jüngel, vil jeg således alligevel fremhæve, at vi på korset møder Gud i den yderste spænding, der kan tænkes. På den ene side har vi ifølge Jüngel den levende Gud Fader i himlen, og på den anden side har vi den døde Gud Søn på korset. Liv og død i et. Det lyder sprængfarligt, men det ender godt. Det ender med liv. Det er Gud Helligånd, som virker. Livets ånde, hvor der ellers ikke er et liv. Eller som Jüngel kan formulere det med korset forstået ud fra opstandelsens sted, så har vi at gøre med enheden af liv og død til fordel for livet. Og netop denne definition ser han som en anden definition af kærligheden. Kærligheden møder vi enheden af liv og død til fordel for livet. Hvordan det? Jo, hvis man virkelig giver sig selv i kærligheden, så mister man sig selv. Så udsætter man sig for den risiko at gå fortabt. Det kan den ulykkeligt forelskede tale med om. Men bliver man så genelsket, så får man sig selv igen. Og nu i en ny og bedre udgave, nemlig som elsket. Men man kan også sige det således, netop som genelsket er man et nyt menneske. Nu er der et nyt menneske, så er det gamle der ikke længere. Så er det, der levede før, gået til grunde, men til fordel for en ny virkelighed, kærlighedens virkelighed. Enheden af liv og død til fordel for livet. Sådan kan det føles som en hel skabelsens morgen at vågne op ved siden af et menneske, man elsker. Som da Jack og Della vågner op efter deres første nat sammen. Hun har sovet i Jacks seng, og han har sovet på en stol ved siden af. Men så siger hun, at han skal lægge sig over til hende i seng. Og da han har gjort det, siger hun, jeg vil gerne have lov at vente lidt længere, inden jeg går, indtil det bliver lyst. Han sagde, jeg vil ønske, du kunne blive her resten af mit liv. Og hun lå. Det vil jeg. Det er nok det sandeste, jeg har sagt nogensinde. Sådan kan man sige, når livet får en ny begyndelse i kærligheden, at nu gælder det for resten af livet. At det er det sandeste. Det er vel egentlig det, Paulus forsøger at sige, når det 2. Korintherbrev lyder. Altså er nogen i Kristus, er han en ny skabning. Det gamle er forbi. Se noget nyt er blevet til. Det må så være kærlighedens topik, den stedlærer, at alle steder kan blive et Gudsted. Og når det bliver det, så er menneskelivet lige så nyt som på skabelsens morgen. Og jeg er svært ved at forestille mig andet, end at den morgen, skabelsens morgen, var en lille smule køligere, end det bliver her i weekenden i Danmark. Også selvom den blev skabt af et varmt hjerte. Og dermed slut for det her.